Hvordan kan en ung mand, der er opvokset under trygge og gode kår i en kernefamilie, komme helt derud, hvor ingen længere tror på, at der er en vej tilbage? Mine forældre, de sagde til mig her, at det skal jeg stoppe med. For ellers så kommer jeg til på et tidspunkt at sidde med en nål i armen. Hvorfor kan en vældig og talentfuld person svigte alle de nærmeste omkring sig? Jamen, jeg begynder jo så småt at stjæle også fra min familie. Hvorfor var det netop Freddy, der endte med nålen i armen og livet i tilfældige pushers hænder? Der bliver klasket en baseballkølle ned i bordet, og så får en pistol for tændingen også. Du ender med nålen i armen, sagde de. En dansk dokumentar om en narkomansk kamp mod sin afhængighed.